Vi mente jo ikke noget ondt med det. Philip og jeg vil bare opfylde Babettes bøn. Og nu, jeg kan ikke engang sige, hvad jeg får at drikke eller spise. Si vous ne me prenez pas votre service, je n'ai plus de mourir. Restez avec nous. Jag reser bort för alltid och får aldrig, aldrig se er igen. Savner de slet ikke Frankrig? Den eneste forbindelse med Frankrig er en lotterisælger. Hun er dygtig. Varene er kommet vel frem. Det er da jo lige vin. Clos Vougeot 1845. Jeg vil lave en fransk middag. En vrai dîner français. Det her er bestemt vøvlig god 1860. Jeg tror bestemt, vi får sne hele dagen i morgen. I paradis vil du være den store kunstner. Nu er vi champagne. Det må være en slags limonade. For jeg har i aften lært, kjære, at i vår skjøne verden er allting mulig.